ikke helt sikker, Rikke, om den filmer. Jeg tror, den filmer nu. Det ser rigtigt ud. Den blinker, hvis den filmer. Den blinker. Er klar? 3, 2, 1. Stille og roligt. God dybde. Det er sgu rigtigt. Den holder du den der. Samme tempo. Godt til. Kan du synge? Frem med bryst og... Kan du synge, som man skal starte på? Det ved vi ikke. Stærkt. 45 sekunder. Godt. Tænder ikke? Godt til. Ja, ja. Godt til. Et minut. Rigtig godt. Det er ikke udkommet fra det her. Hold op med den overfor. Rigtig godt. Rigtig godt. Kom nu. 30. Lige ved. Flot. Lige ved ikke. Rigtig flot. Stærkt, Rikke. Det er rigtig godt. Hold brystet oppe. Stærkt. Lige nu ved. Rigtig godt. Kom nu. Kom nu. 40. Kom så. Fortsæt med at arbejde. Det er godt. Ja, det gør ondt. Fortsætter. Lige ved. Kom nu. Kom så. Op med brystet. Kom så. Rigtig godt. 2 minutter. Kom så. Lige nu ved. Og så frem med hofterne også. Stærkt. Fremhånd. Rigtig godt. Kom så. Lige ved. Husk hoften. Kom så. 50. Kom så. 1. Fremhånd. Kom så. Kom nu. Kom så. Liter. Kom så. 53. Rigtig godt. 54. Op med brystet. Op med brystet. Kom så. 15. Stærk. 55. Rigtig godt. Lige ved. Kom nu. 56. Kom så. 52. Morri. Frem med hoften. Rigtig flot. 10 sekunder igen. Kom så. Kom så. Lige nu ved. 60. Fortsæt. Fortsæt. Kom så. Fortsæt. 61. Kom så. En til. Kom nu. Ja. 62.